Slutningen. Hedvig går op på loftet med en pistol for at skyde vildanden, som hun holder med meget af. Da Hjalmar kommer hjem efter at have besluttet, at han ikke vil rejse fra familien alligevel, høres et pistolskud. Alle går op på loftet, hvor Hedvig ligger død og med pistolen i hånden. Det viser sig, at hun skød sig selv i stedet for vildanden. I slutningen af stykket kommer hemmelighederne frem i lyset. Gregers, som søger sandheden, håber, at Hedvigs selvmord vil hjælpe Hjalmar til at indse sandheden om hans liv og hans kone, som alt sammen bygger på en hemmelig affære mellem Gina og Gregers far, Verle, der muligvis er Hedvigs far. Hjalmar vil stadig ikke indse, hvad der virkelig sker, og tror ikke på, at Hedvig har begået selvmord. Dr. Relling prøver at overbevise Gregers om, at hans søgen efter sandheden ikke er til gavn for noget, da det allerede har kostet et menneskeliv. Derudover mener han stadigvæk, at Hjalmar aldrig vil komme til at se sandheden. Ibsens sympati ligger hos Hedvig, der er offer for den her realistiske pessimisme. Gina, som har begge ben på jorden, hun ved, at det er løgn, men gør det, der skal til for at familien, da det virker. Hjalmar er latterlig og udvikler sig ikke, da han glider tilbage til løgnen og er meget træt og offer hele tiden, hvorimod Gina tager over angående hans arbejde, når han har det skidt. Moralen i dette er, at når man tager livsløgnen fra et gennemsnitligt menneske, tager man lykken fra det med det samme. Hjalmar træder først til karakter, da sandheden bryder frem. Sandheden skal til, før personerne bliver selvstændige. Tilskuernes sympati ligger lidt hos Hjalmar, da han først er uvidende og blind tror på grosserer Verles godhed, men da han finder ud af, at løgnen skubber han Hedvig væk, og hun bliver knust, hvilket gør, at sympatien skifter fra Hjalmar til Hedvig, der vil gøre alt for sin far. Det var det. Dealer!